Hvad så alle gaming ammunition, det er mig Steffen, og i denne video skal vi spille mere FIFA 14 med vores Ajax Amsterdam karriere. I sidste video vandt vi 2-0 over Vitesse, også dem som vi skal spille mod i den her omgang. Men det der vil specielt ved den her video, prøver vi at trykke spilkamp. Det der bliver specielt ved den her video, det er, at vi skal prøve en ny opstilling. Så vi tager bare hjemmedragter mod hjemmedragter. Og holder taktik. Vi skal nemlig spille med en opstilling. Ganske almindelig 4-4-2 opstilling. På den måde får vi en både defensiv og offensiv trup. Skal se, er der ikke en normal 4-4-2 et eller andet sted? Det skulle der da gerne være. En ganske normal 4-4-2. Kontrolleret, flad, offensiv. Nej, der, flad. Vi prøver den der 4-4-2, kontrolleret. Og det vi så skal gøre, det er, vi skal spille med Nicky Bille. Og Bojan op på toppen. Så vi sætter Bojan her ind på HA. Og så tager vi Fischer ud og sætter Nicky Bille Nielsen ind, så det er Bojan og Nicky Bille. Og her skal vi have, hvem skal vi have? Vi skal have Fischer, selvom det bliver godt nok meget offensivt, så. Cedero skal vi også have ind, i stedet for, eller også skal vi prøve med Cedero der, og så kan vi bare skifte Fischer ind, hvis vi nu får plads til det. På et tidspunkt. Det gør vi nok hen ad kampen. Vi har Pierre Emil Højbjerg, som vi skal prøve herinde i vores opstilling her, i stedet for Duarte. Men jeg tror, det er sådan her, vi gør. Ej, det er det faktisk ikke, fordi der er mange af dem, der ikke har meget energi. Det ved jeg ikke, om der gør så meget. Gør det noget? Nå, vi kan jo bare nå at skifte ud og ind igen. I hvert fald, så har vi også Bolli her. Ham kan vi prøve at tage ind her, i stedet for Fischer. Så ser det godt nok ud med vores udskiftninger, selvom vores et par stykker af vores originale trup er, har lidt energi. Men vi prøver sådan her. Bojan og Nicky Bille på toppen i en 4-4-2 opstilling. 4-4-2 kontrolleret opstilling. Så vi spiller kampen. Og vi er klar med første halvleg, den allerførste halvleg. Og vi starter uden med at stjæle bolden, så det er jo altid godt. Åh, skal vi have en mulighed allerede her fra start af? Skal vi det? Oj, lige på overlæggeren! Ja. Den her normale 4-4-2 opstilling, den kan jeg godt lide. Det kan jeg. Så, skal vi have et mål her? Ej, lige ved siden af. Lige ved siden af fra, hvem var det? Var det Nicky Bille? Det var i hvert fald et godt forsøg. Så der var nu, han stjæler bolden. Og skyder lige ind til. Der var offside. Selvom der var mål, så var der offside. Ej mand, hvorfor går han lige offside der? For helvede. Ej, hvad fanden er det for noget? Det der. Det kan man ikke bruge til noget, mand. Nå. Vitesse har et hjørnespark. Men det får de ikke noget ud af. Fordi vi er simpelthen så gode. Så vi sender den bare op her. Ej, hvad fanden var det der? Det var ikke meningen, jeg skulle prøve at lave sådan en fucking retarderet aflevering. Ej, kom lige ind i vejen der. Sådan. Det er Bojan. Hvad gør Bojan? Ah, han skyder lige på mål. Eller lige på målmanden. Men der var ikke mål. Men prøv at se den her. Ej, så var der offside. Jeg troede lige, jeg havde lavet sådan en god aflevering. Ej, det var ikke meget offside. Første halvleg er gået. Og stadigvæk 0-0. Selvom vi har haft et par chancer. Så er vi næsten. Nu er vi i gang med anden halvleg. Og må ikke, vi kan score et par mål. Det håber jeg på. Hvis vi ikke kan, så begynder jeg at græde. Der opstår en mulighed her. Der opstår en mulighed her.
Nicky Bille, ikke skarp nok. Åh, jeg ser lige den aflevering til Nicky Bille. Så skyder han. Åh, skyder lige ved siden af. For helvede, Nicky! Så. Nej, lige ved siden af. Nej, lige ved siden af. Det var ellers så pisseflot bygget op, mand. Prøv lige se. Ej, nå, men så tager vi udskiftninger. Så tager vi udskiftninger. Hallo. Hallo. Udskiftninger. Sådan der. Okay. Og vi skal have Kvist ud, kan jeg se. Så vi kan, nu er det jo godt, vi har taget Poulsen ind i vores opstilling. Så ud med Kvist. Og ind med Poulsen. Det er lang tid siden, vi har brugt ham. Ind med Bolli, en ny spiller. Han skal ind i stedet for Zadato. Og hvem skal vi ellers prøve? Emil Højbjerg. Ind med dig i stedet for Lasse Schøne. Tør vi at gøre det? Tør vi at undvære Lasse Schøne? Vi prøver. I hvert fald. Sådan. Så sender vi Bøjeren afsted. Og Bøjeren. Lige ved siden af igen. Hvorfor er det, de ikke kan ramme det mål? Det er ellers nogle rigtig gode afleveringer, vi laver til hinanden. Men af en eller anden grund, så kan vi ikke finde målet. Sådan. Nicky Bille. Hvad siger du, Nicky? Nej, lige på målmanden. Hold kæft, vi har haft mange chancer uden at score. Nej, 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 nej. Alt for tæt på. Det må ikke ske igen. Sådan der. Bedste aflevering. Den bedste aflevering. Ja. Lige ud. Nej, der var sejt. Nej, det var der ikke. Sådan. Okay. Okay, vi lader den køre. Vi lader den køre. Sådan. Nej. Vi siden af igen, mand. Nu når det er en anden opstilling, så skal man altså lige vende sig til det. Selvom vi har haft så utrolig mange chancer, så står det stadigvæk 0-0. Nej! Hvorfor skal kampen lige slut, når det er, vi er 3 mod 2? Ej, mand. Nå, 0-0 kamp med en ny opstilling. Med en 4-4-2 opstilling lykkedes det os ikke at sejre, men i det mindste, så tabte vi ikke. Så always look on the bright side of life. Ej, spøg til side. Selvfølgelig ville vi gerne have vundet, men vi havde også utrolig mange chancer. 4-4-2, det var en god opstilling. Og måske en opstilling, vi skal prøve igen. Men vi fik ingen mål, som var skidt. Det var noget skidt. Men vi prøver lige at kigge på kalenderen en hurtig gang. For at se, at der er mange dage, hvor vores spillere kan hvile, hvis ikke det er fordi, der er landsholds halløj. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Ha' en fantastisk dag, og vi ses igen i næste video. Hej hej!